Goddag. Det der er en video, hvor vi forklarer, hvorfor Danmarks demokrati opstod, og hvad det egentlig indebar. Og nu vil jeg så forklare, hvorfor Danmark fik demokrati. Efter Napoleons nederlag i Waterloo begyndte man at sætte spørgsmålstegn ved monarkiet i Europa, efter man forsøgte at holde status quo, som det var før krigene. Det lykkedes ikke, fordi liberale og konservative tanker kunne ikke rigtig forenes. De konservative ville have monarkiet tilbage. De liberale ville have mere frihed og mindre magt til kongen. Derudover var der også et problem i Danmark. De har nemlig mistet Norge i 1814, og så måske det vigtigste, som var statsbankerotten i 1813. Statsbankerotten, der resulterede i, at bønderne fik flere penge, og økonomien afhang på dem, og derfor havde de så fået mere magt, og der var ændret på stændersystemet. Og nu vil jeg gerne fortælle lidt om demokratiets begyndelse. Efter at kongen afskrev sig magten, startede arbejdet med forfatningen. 114 medlemmer blev valgt ved afstemninger, og 35 af kongen. Det var groft set tre konkurrerende grupper: bondevennerne, som senere var af Venstre, Højre og de nationalliberale. Disse tre partier indgik i forhandling, og udbyttet heraf blev 5. juni-grundloven. I denne forfatning bibeholdt kongen den udøvende magt, rigsdagen den lovgivende og den dømmende, som er domstolen. Og dermed blev rigsdagen splittet i to dele, som den ene var Landstinget, og det andet det var Folketinget. Danmark fik altså på dette tidspunkt tokammersystem. Kongens magt blev naturligvis indskrænket, men han skulle dog stadig gyldiggøre love med underskrift, og han havde i princippet også veto over for den lovgivende magt. Fokus i Danmarks første grundlov har helt sikkert været at sikre, at magten blev hos folket. Der blev lagt stor vægt på opdeling af magten, den dømmende, lovgivende og den udøvende, og der blev mange forholdsregler, således at det blev umuliggjort for en enkelt person eller instans at overtage magten. Selvom den selvfølgelig ikke har været fuldstændig demokratisk set med nutidens øjne, så har den helt sikkert ændret fokus fra enevælde til folkestyre. Og nu vil jeg gerne komme lidt ind på, hvordan enevælden fik sin ende. Første skridt på vejen til et dansk demokrati skete i takt med den franske revolution. Danmark havde ellers haft enevælde siden 1660, og kongen var både den udøvende, den dømmende og den lovgivende magt. Reelt var magten uddelegeret til adelige embedsmænd, da kongen umuligt kunne påtage sig alle politiske roller. Det var faktisk kongen Frederik den 6. for at være præcis, der startede den demokratiske udvikling i meget begrænset omfang. Der blev oprettet 4 rådgivende stænderforsamlinger, der havde ret til at komme med forslag om ændring i forbindelse med lovvedtagelse. Medlemmerne af disse stænderforsamlinger blev valgt ved afstemninger, og selvom kun mænd over 35, som samtidig skulle eje en ejendom af en vis størrelse, havde stemmeret, må det stadig ses som forholdsvis demokratiske, taget andre europæiske nationer i betragtning. Stænderforsamlingen er 2 repræsentanter fra det danske kongerige, og samt en fra Slesvig og en fra Holsten. Derudover blev der ikke gjort forskel på medlemmerne, som sad blandt uafhængigt af rang og status. Den liberale opposition til enevælden blev mere aktiv i forbindelse med stænderne, og de arbejdede hårdt for en fri forfatning, men fik først den gennemført langt senere. En af grundene hertil har været, at størstedelen af befolkningen, især bønderne, som havde haft gode forhold under enevælden, var tilfreds med det uindskrænkede monarki.
Efter Christian den 8. døde den 20. januar 1848, blev efterfulgt af Frederik den 7. Dagen efter udbrød den franske revolution, og der var også optagter til revolution i Tyskland. Disse hændelser fik begæret til at flyde over, og stænderforsamlingerne krævede, at der blev udvalgt en ny regering med folkets. Grundloven, som blev lavet i 1849, og den styreform, der var dengang, og den vi har nu, er to vidt forskellige, eller alligevel ikke. De er ret sammenlignelige, og nu vil jeg sammenligne de ligheder og forskelle, de har. Her kan vi se, hvordan det danske magt var delt ind fra grundlovens indsættelse til indledningen af grundloven i 1953. Vi kan se her, at den er delt op i tre. Vi kan se, at den er delt op i den lovgivende. Vi kan se her, at den er delt op i den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Den lovgivende magt, den var delt op i to forskel til den, som vi har i dag, der kun er delt op i en. Dengang var der både landsting og folketing. De skulle begge to have ansvaret for at komme med en lov, finanslov til hvert år. Den udøvende magt, den blev indsat af kongen, og det var regeringen, som vi har i dag. Det var kongen, der udvalgte dem, hans repræsentanter, og derfor så kalder man det for indirekte magt, da kongen han selv kunne bestemme, hvem han ville have i regeringen. Så har vi den dømmende magt. Kongen valgte også sine sine dommere, som til forskel som i dag er det justitsministeren, der vælger dommeren. Den lovgivende magt, det var der, hvor lovene de blev foreslået og vedtaget. Det var op i to kammer, landstinget og folketinget. Folketinget det blev valgt i forholdet 1 til 14.000 indbyggere. Det vil så sige, at for hvert 14.000 indbyggere i Danmark skulle der vælges et repræsentant. Landstinget det var valgt ud fra halvdelen af Folketingets medlemmer. Regeringen den blev som sagt udvalgt af kongen, og på den måde var han med til at bestemme. Ministeren skal underskrive en lov, som rigsdagen kommer med, og ministeren blev valgt af kongen, og derfor så kunne kongen bestemme, om den lov skulle underskrives eller ej. Som dommer blev man valgt af kongen, og derfor var kongen havde også indflydelse på, hvad domstolen de skulle vælge. Og en dommer, når han blev valgt, kunne han ikke fratages den før døden. Som vi kan se, så er styreforholdet delt op. Denne opdeling kaldes magtens tredeling. Den blev lavet af Montesquieu. Han ville have, at de tre kammer de skulle være adskilt, så de kunne kontrollere og afbalancere hinanden. Så vi kan se, at i magtens centrum havde vi rigsdagen, som internationalt kaldet parlamentet, som vi har, der består af landstinget og folketinget. For at kunne få lov til at vælge dengang, skulle man være mand. I forhold til i dag, hvor det både er kvinder og mænd, der har lov til at stemme. Derudover skulle man også være minimum 30 år gammel. Man skulle have sin egen husstand i et helt år før valget. Man skulle have en god indtægt, og man må ikke have været straffet. For at blive valgt var reglerne endnu strammere. For at komme ind i landstinget skulle man være 40 år gammel for at blive valgt ind. Man skulle have en god indtægt. Det vil sige, at man skulle tjene 1.200 rigsdaler årligt, ellers så skulle man bare betale 200 rigsdaler om året i skat, for at man kunne blive stemt på. Medlemmerne i landstinget skulle vælges på 8 år, og halvdelen afgik hver 4 år. For at blive valgt ind i Folketinget var det dog lidt anderledes. Her skulle man kun være uberygtet, man må ikke have en dom. Man skulle være over 25 år gammel, selvom man rent faktisk skulle være 30 for at vælge. Og så samme kriterier som før, hvor man skulle have tjent penge 200 rigsdaler om året, hvor man skulle betale skat. Og her blev man valgt ind i en periode på 3 år. Her kan vi se dagens deling af magten. Vi kan se, at det er lidt anderledes i forhold til 1849. Her var der både landsting og folketing. Men efter ændringen af grundloven i 1953 blev landsting og folketing lagt sammen i et ting, som der kaldes folketing i dag. Så derfor så kan vi så se, at vores styreforhold nærmest er identisk med den, vi havde i 1849. Vi har også kongen, som underskriver lov i dag. Dog har han ikke rigtig noget at sige, da han skal underskrive de lov, regeringen kommer med. Vi kan se her, at dem, der vælger Folketinget i dag, det er bare statsborgere over 18 år. De vælger så Folketinget. Og dem, der så vinder Folketingsvalget, de kommer så i regering. Og det er dem, der kommer til at vælge domstolene. I forhold til 1849, hvor det var kongen, der valgte domstolene. Regeringen
I dag er det så justitsministeren, der vælger domstolene, og han bliver så valgt fra sit eget, eller fra regeringens, eller sit partis top, som vælger sin minister. Ja. Danmark fik ved hjælp af hård kamp og medvind på grund af tidligere hændelser og den franske revolution deres eget parlament, dog med monarken i spidsen. Monarkens tilbøjelighed for at lytte til befolkningen gav Danmark muligheden for at få et demokrati. Dette var dog ikke ensbetydende med, at Danmark havde 100% et demokrati efter grundlovens blev implementeret, da kongen stadig havde indirekte magt, men den blev med tiden indskrænket, så det var folket, der til sidst fik magten.